Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Kangaroos. Her er vi fat i en super smart model. Jeg har det her retro look i turkis og blå og neongrøn, der er sat sammen her. Rigtig, rigtig smart. Nem at komme i med to regulære bare velcro-remme, god fast halekap, aftageligt indlægssål, og så rummer den altså godt her i bredden. Nedunder har den meget lette såler, EVA-materiale, der både er let og stødabsorberende. Og så er der sat gummisåler hele vejen henover, så den er nem at stå fast i og blød og fleksibel at have på. Et lille plus er også, at der er en hemmelig lomme herinde i pløsen. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.